Nur det eneste, du mangler, det er bare at komme op på mit niveau. Dit niveau mere som pandekage-niveau. Men jeg søgte også. Det her skin, det var endnu noget nerd professor. Okay. Nerd professor, lige nu man bundemand. Ja, og der prøver jeg, når du prøver at gøre en simpel skin, så nogle af dem er så dårlige. Det er bare en fyr, der tager en creeper face. Og så giver de dem et jakkesæt på, og så giver de dem alle mulige forskellige navne. Nu er det en professor. Heimerdinger. Det er en, jeg sagde. Skulle gå Heimer, Heimer, Dinger, Dinger. Heimer, Dinger, Heimer, Dinger. Og så er det, hey, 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 hey. What's going on? Det er højst stemme der. What's going on? Kopier. Kopier mig. Bare fordi jeg synger noget, betyder ikke, du skal synge det samme, vel? Åh, oh, vil du, vi skal lave den her. Jeg har lyst til at lave den bane her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få lavet min gamle solcellepanelsfabrik. Ikke nu. Det er godt så. Den koster sådan 30.000. Min fange familie. Nej, ikke det. Jeg kan huske titlen, men jeg tror aldrig, jeg har set et afsnit. Har du ikke? Men jeg kan huske. Du er to, high five. Jeg skal lige til at sige, at du skal kalde mig en lille... Jeg kilder dig. Det regner ind i mit hus. Det regner ind på alle mine mekanikker. Jeg springer det ud på luften. Sæt. Skrådstræk, time, sæt, 5, 5. Det er fedt med uld og søn, yeah. Uld på snor, yeah. Ja, vi leger og lærer, yeah. Vi griner højt af alt, hvad der sker. De er lidt som to dropper vand. Og så de sutter hinanden. Åh ja, de sutter hinanden. De er venner, der altid holder sammen. Sammen. Der er altid tid til at holde os sammen. Sammen. Hvad laver du her? Jeg er her for at låne alle dine ressourcer. Bare lave nogle check nogle gange, bare lige for at se, hvad jeg har. Mhm, ja. Jeg skal være sikker på, at jeg er foran dig. Altså, men så kan du måske have dem der jo. Prøv at se, nu er du helt sorteret ordentligt. Tak. Sorteret. Sorteret. Smukt. Nu skal jeg bare se noget smukkere. Kan du se den her? Ikke grim længere. Til hvad? Den her ikke. Du er den grim, du er den grimmere. Fedt. Grim, grimmere, smuk. Tak. Det var slemt. Tak. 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 What?
Jeg er væk. Du finder mig aldrig. Jeg er på vej mod det ydre univers. Er du ikke mig heroppe end 200? Hey, Nether Diamond, den tror jeg altså også, man skal smelte. Nu skal man røve. Nå, du har allerede gjort det, hva'? Mhm. Nå, det er bare, hvis man trykker U, så står man skal. Jamen, du gør, der er en knap oppe i toppen, hvor du kan scrolle videre, hvor du kan se forskellige muligheder at gøre dig på. Nå, min jetpack løb tør for strøm. Nå, jeg vil ses, mor. Ja, det er godt. Hej. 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 Så er vi her. Nu begynder jeg faktisk at få mere strøm, end jeg bruger. Okay, jeg bruger heller ikke min macerator lige nu. Jeg skulle sige, at du helst kan slukke for ind i maskiner. Du er ret. Fuck. Jeg fatter ikke det der redstone behavior. Emit er fuld. Nether Diamond. Nether Diamond. Nether Diamond. The universe is mine. Nether Diamond. Nether Diamond. Clarion. Hva? Jeg vil bestemme. Den viser jeg, hvordan jeg kan lave en diamond chest. Hvad mener du? Ja, jeg kan huske det i hovedet. Kæft, jeg elsker mig selv. Fækker. Lige en halv stak guld, det gav mig lige næsten 4 stak iron. Så bare sådan, iron det er 100 gange mere at være en guld i det her. Nej, det er nok omvendt, mener du ikke? Nå, jamen, jeg mener sådan til at bygge ting. Ja. Ja, så iron det er mere at være en guld, er det ikke? Jo, men det er jo ikke mere sjældent. Nå, nej. Det er mere at være. Mm-hmm. Eller ikke EMC-værdi, men i bibidup. Bibidup-dup-dup-dup-dup-dup-dup-da, ja.
Shit. Så. Ja. Nej, det er din skyld. Ja, undskyld, Mathias. Og for ødelægger du altid, alting. Fordi at jeg er smuk. Dejlig. Nu har jeg 6 solpaneler. Du har sikkert 45 high voltage. Jeg har altså aldrig nogensinde bygget i tækket den high voltage. 45 high voltage. Jeg har aldrig bygget i, mens jeg spiller med dig. High voltage. Jeg har været tæt på, men så nej, vi 100%. Hvor mange solceller skal man bruge for at bygge en medium voltage? 64. Nå, low voltage. Det er 8. Nå, skal man bruge 8, okay. Jeg tænker en LV transformer, hvad gør den? På medium voltage ned til low voltage. Det er for eksempel de masse der kun tager low voltage, medium voltage, og springer dem. Så hvis jeg så kobler min medium voltage, eller nej, eller min low voltage solcelle ting til min batbox, vil det så virke? Ja. Okay, så skal jeg ikke tage konvertere det med en LV. Nå, det skal du heller ikke nu. Det er kun hvis du laver en MV. Det er solcelle. Yep. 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 Mere sticky Jeg er nemlig lige løbet der. Fuck. Nå, jeg går på jagt efter noget. Radio 4, sikker glowstone, jeg må låne. Eller bare en minder. Jeg har ikke det eneste stykke. Hvorfor gemmer du ikke din nære svin? Du tænker aldrig på andet end dig selv. Din nære guld. Okay, jeg går ikke ned netter med 2 stacks diamanter på mig. Det synes jeg, du skal. Så skal jeg selv lave mine fine ting. Heldigvis bor vi lige siden af svampen. Svampen, mener du? Svampen. Sumpen. Svampen. Svampen. Vi skal svampe. Mamma mia. Here we go again. Mamma. Oh, men da de du da. Na na. Ah, be da be do be do be. Do be do be do be da da da. Det er min baby, siger la la. Jeg har allerede fundet noget nu. Okay. 2 diamonds. For at lukke til det 1 sekund. Kan du huske, at jeg gav dig 2 stacks decoration, huh? Ja, okay, det kan jeg også godt huske. Mhm. Men det ændrer ikke situationen. Det er for sjovt, du må godt få dem for kun 3 diamonds. Jeg bygger et hegn rundt om alt. Jeg bygger et hegn rundt om et hus. Nå, jeg sender en med fosten. Nå. Her, okay. Nej, jeg fik en. Nå, okay. Så. Haha, jeg fik en. Hækker, jeg banner dig. Ikke hvis jeg banner dig først.
Så er det godt, jeg har serverkommandoen. Så er det godt, jeg har min tastatur. Har du tastatur? Fuck. Mhm. Mener du det? Jeg tror faktisk, jeg lige præcis nok dig til at bygge den. Til at bygge tastatur? Ja, til at bygge min... jeg smager den her. Så skal jeg eddermame ud og ændre verden, jeg skal. Men jeg tænker, hvad... Når jeg bare... Det her, det skal extractes. Sådan. Så begynder vi. Transform mere end rundt om mit hus. Sådan. Så har jeg min helt egen kobbelklods. Hurra. Nu er mange diamonds. 42. Hvad var det? Der var massivt O. Oh. Jeg synes bare, du skal dræbe dig selv. Og lad mig ikke på serveren, så jeg kan faktisk lave noget. I holder mig nede, mand. Når vi kan komme på igen, så er han så langt bagud. 42 km bagud. Han kommer ikke over til mig lige tiden, kan jeg ikke? Kan jeg lige få 6 diamonds? Dem må han også godt få. Ja. Så vi har 1 milliard. Ja, det har jeg. Jeg giver dem lidt, når jeg er færdig med det her. Så har du kun 0,5 milliard. Jeg er altså slet ikke så rig, som du tror. Bare fordi jeg har... Bare fordi du har 2 stacks diamond. Ingenting. 1,5. Og man kan få en solhjelm. Ja. What the fuck? Det er sådan, som jeg... Det er for eksempel, hvis du har en sol eller en backpack. Så hvis når solen skinner, så laver den strøm til den. What the fuck? Hvor er det sejt? Hvorfor har du ikke sådan en? Fordi jeg ikke vil lave den. Nå, jeg skal egentlig også sende den væk. Du må have lys rød creme inden det røg ud. Nej tak. Okay. Du har lys rød i creme, inden det bliver smidt ud eller sådan noget. Lys. Lyserot. Du vil have noget lyserot, inden det bliver smidt ud. Kan jeg få... noget glowstone af dig? Næh. Bare et... Du vil jeg... Næh. Du vil jeg røve dig, så filmer du det. Du er altså bare sådan en rigtig god en. Kom her. Du har en god røv. Hvad sagde du? Du har en rigtig god røv. Åh, der var mange diamond keys der. Mm. Jeg har ikke noget end noget af det andre. Åh, jeg ser lidt, hvor højt den er keys der. Tag det skide glowstone og forsvind fra mit hus. Så får du det, så får du dine ting tilbage. Tak. Dun, hendes barbadutter. Nå, nu kan du også bygge en quarry. Hvad fanden skal jeg bruge en quarry til? Den er sej, den er sjov, den er fyldig. Så skal jeg ned og power mine. Hurra.
Okay, det er meget lækkert at mine sådan her. Klik, klik, klik. Jeg brænder selv rundt det pilot der. Hvordan er det nu, man lader en jetpack op? Bedbox. What? Den har lavet meget strøm. Nå, er det fordi, jeg ikke har haft noget af mine maskiner. En tyk. Sådan en torsk. Sådan en solcellehjelm. Nå, du er ved at være oppe på mit niveau snart. Nå jo, det er du ikke. Du har ikke min pickaxe. Hvad hedder den? Den hedder Dark Matter Pick. Eller hedder den ikke en Red Matter Pickaxe? Nej, Dark Matter. Okay. Red Matter, den er kraften for dyret. En block of diamond, en philosophy stone. Alterne stilte fyre. Når du kommer ned i den her cape, er sådan bare tømt rundt mig. Jeg forstår det ikke. Fuck det, jeg gider ikke heller ikke have sådan en. Hvorfor kan du ikke have sådan en del? Fucking lækker. Jeg kan ikke lide dig. Nå, men så synes jeg, at du skal lave noget af det andet, jeg har lavet. Så er der kun alt, der er rekrutteret tilbage, som du ikke kan lave, fordi du kan ikke lave de ting, som jeg har lavet, så du kan lære det. Lær dig. Jeg har lært alt. Du har ikke lært noget. Du har pjekket alle dine dage i skolen. Jeg kan lugte det. Det eneste, jeg ved, der er sikkert om dig, det er, at du har AIDS. Victor. Undskyld, jeg ikke tog den før. Det er fordi, jeg var i gang. Jeg spillede sammen med englænder. Det har taget dig flere timer. Ja, vi spillede, hvad hedder det, 6 ranked games, og vi vandt 5 af dem. Top 2, så vandt. Nice, vi har bare selv spillet ticket, og vi er noget sindssygt langt, mand. Hey. Ja. Jeg har Dark Matter PX nu. Har I spillet ticket i 5 timer? Nej. Nej, vi har spist. 2 timer. Nå, men jeg kommer i hvert fald i morgen, Andreas. Det var ikke godt. Jeg tror, at det også bare bliver fedt. Tror jeg ikke, det gør. Vi er så ikke fedt. Vi skal have... Fuck, sådan der. Se, den der nye game mode til Hearthstone, den er nemlig lige kommet. Nå, er det single? Ja. Okay, okay. Jeg skal lige på tænde toilet der, Magner. Det er ikke helt i orden. Så går han bare uden at spørge os om lov. Okay. Han skal ned i kælderen i aften, det er for sikkert. Det kan jeg bare ikke fordrage. Nu skal han ned i kælderen i timevis. Og spanke sig. Og det gør ondt. Det kan jeg godt lide. Ja.
Skal jeg have noget, jeg ikke kunne lide? Det er Chase. Tungstone. Nu har Andreas en solhat i ellen. Og jeg er jaloux. Er det sådan lidt Jill? Har du lavet en jetpack nu? Jamen, jeg har lige fået en jetpack. Nå. Sig vi det. Hvor du prøver? Men du burde spark. Masser af den. Det er det, fordi jeg har en solsatte i den. Solsatte i den. Det er det nye. Jeg kan ikke se den godt med. Du skal have udenfor. Udenfor. Skal jeg udenfor? Hallo. Vitalarm. New. Udenfor. Jeg tror den gør sådan, jeg har uendelig. Nej, det gør den ikke. Du er sikker? Den er bare efter, at du har brugt den nok. Men den er bare sådan helt rød. Den ligger lige med flyve. Er det meningen? Hvorfor? Nej, jeg tror sgu, jeg har uendelig. Nej, jeg tror ikke. Tror jeg. Og indtil på nat, så har du ikke uendelig. Men her om dagen har jeg uendelig. Måske. Måske. Jeg tror ikke, du er uendelig. Jeg tror, for eksempel, hvis du flyver konstant, så har du ikke uendelig. Jeg kan lige prøve at flyve helt op. Det er jo ikke konstant. Rød, det er intet med den. Den er bare under den. Ja. Den er bare under den. Den er helt rød. Ja, den er helt rød. Den er sådan helt sort til det venstre, og der er en lille bit prik med rød. Så jeg har uendelig. Ej, du har en nødstrøm. Næsten ingenting tilbage. Jeg har uendelig. Du har en nødstrøm. Uendelig. Jo. Uendelig. Du er for evigt uendelig. What? Jeg vil lave en Red Matter Furnace. Hej gør. Jeg tror jeg tror det er tid til at jeg laver en en quarry. Da da da. Ding ding ding. Bion, så kopier du bare en anden persons dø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 d
Fibi, Nordgård, Urindrunde. Hvad så, Bælge? Forstræk, sæt home. Okay. Quarry. Ej. Nu er det tid til at bygge en quarry. Quarry, jo. 16, 20, 24, 28, 32. Okay. Der er kun en halv stik diamonds tilbage. Stop med at være mørk. Med at være mørk, den racist. Nu døde den jeg også sidst, det siger. Stop med at være mørk, din lille nier. Du kan ikke bo her, hvis du er sort. Jeg vil ikke finde mig i det. En lille arvekat som dig kan jo ikke bo i et civiliseret hus. Det kan han. En arvekat. Lille arvekat. Smuk. Hvor kæft skal Victor pisse? Hvad? Hvor kæft skal Victor pisse egentlig? Han er et urinrør, der er helt stoppet til randen. Nej, jeg begynder med så strøm. Satan. Så er det godt, jeg har fundet så mange nye årsager. Så godt, du er grim. Så gør jeg bare lige sådan der. Det gør sådan der. Og så er det, jo, er det kul, jeg ikke har været nede mine, fordi jeg lige transformerede det hele om, fordi jeg er klog. Og lige der. Så man kan det. Jeg måske lave over 4 11 solpaneler mere. Så man ikke tage det. Det er krævende for en mand, at han skal leve med så dårlige standarder.
Kvinder nogen dag, jamen. Så onde. Au. Jeg fik lige den værste følelse. Cute, jeg skulle til at bygge nogle mølletrikker. Og så manglede jeg en, for at jeg kunne bygge alle sammen. Jeg fældte en tår. Nå jo, fordi jeg har alle det her upgrades der, så kan jeg få så hurtigt rubber, at jeg bare kan næsten få det uendeligt jo. Men det er jo andre, der ikke kan få, så det er jo lidt synd for dem. Nej. De har, jeg fandt også meget rubber. Jamen, du kan ikke lave det lige så hurtigt som mig, haha. Oh, nej, det er også helt forfærdeligt. Ja, det er faktisk rent. Jeg tror man faktisk, at jeg er tæt på at fælde en tårer. Det er meget... meget tæt på at komme flyvende ud. Nej, hvor jeg mistede en riffle ned i helvede. Hvad er der andre våben, jeg kan lave? Dynamit. Dynamit. Din penis gælder, du må hellere danse på. Nå, så der bare lige her ved siden af mit hus. Tunnelen bor. Hvordan fjerner man quarry sikkert? Sikkert. Ja. Smad den med pickaxen. Ah, okay. Tak, tak. Hvor skal den være henne, mand? Uff. Hvis du havde den til at være større, så bare på landmark, så. Yes, jeg har også tænkt mig at lave den sindssygt store. Den kan også 64x64, bare så ved det. Er det største? Mhm. Så mine. Laver jeg 64x64. Jeg mener, det er noget med 64, det er noget med nogle chunks. Nå, men det var bare 64, det er også nok. Ja. Yeah. Hej! Oh. Hold kæft, du skulle pisse meget. En lille urin. Ej, hvor er det fedt. Simon er godt, så han kom lige over til mig. Men jeg snakkede med ham der. Ja. Og så bagefter, så skrev han bare sådan, who is she? Hvor er det godt, du er lige. Jo. Og Simon han var sikkert bare sådan, ha-ha-ha. Men så bare sådan, actually I'm not a girl, I'm actually a boy. Så siger ham der englænder, what is she saying? What is she talking about? What is that fat fucking bitch talking about? I'm gonna fuck her. I wanna fuck that bitch. Oh, det var sjovt, hvis han sagde det. Jamen det var egentlig fedt nok, fordi, hvad hedder det? Han så både KSI, han så både Spacey og Kiori, altså han så nærmest alt det, jeg så. Han så forhåbentlig ikke PewDiePie. Ej, det gør han ikke. Det var også. Han havde PewDiePie, han kunne klare ham. Det er ham, der er russeren, jeg snakker med, han er mega flink. Han ja. Så PewDiePie, det er bare det eneste. Dårligt ved ham. Det er sådan bare den sindssygt flink. Og den, altså jeg så sådan en PewDiePie-video, hvor det med hate comments. Ja. Ja. Hvor sådan, han kiggede alle de der hate comments igennem, hvor der en, så var der en, der for eksempel der skrev, hvad hedder det, you're gay, suck my dick. Ja. Så det, og så siger han bare sådan, altså, det giver jo ingen mening, altså okay, jeg er bøsse, og så siger han sådan, okay, ja, suck my dick. Nu tager han ikke nogen af de gode hate comments, som der rent faktisk giver mening, hvor de sådan, giver en kritik om, hvor mærkeligt han er. Jamen så var der sådan en, der skrev sådan, you suck! Og så tog han bare sådan nogle solbriller på, og så kom bare sådan en eksplosion om i baggrunden, hvor der, han bare sagde, and you swallow. Det blev en rigtig nævn. Bum. Du hører noget forfærdeligt, Victor. Hvad er det? De har sådan skiftet skin. Nu skal jeg til at ændre den thumbnail. Det er ikke sørgeligt for ham. Dring,
Nå, det er vigtigt, hvis du har lavet diamonds, så gå ned i nether. Så skal jeg gå ind i nether? Ja, der er dobbelt så mange diamonds dernede. Nå, jeg har rejst den her cinematic lol, de har lavet. Jo, jeg så den tidligere. Den er jo fuldstændig vild. Den tager 6,5 minutter. Mm-hmm. Det virker den vildeste cinematic, de nogensinde har lavet. Jeg glæder mig. Se den, Frederik. Ej, var en kælling. Se den, seriøst. Se den. Jeg har ikke tid, Victor. Jeg er en travl mand. Ej, hvor travlt. Jeg tror lige, når jeg lige har bygget den her Chromium til, så tror jeg, jeg lukker serveren. Og hvad skal du så? Jeg ved et eller andet. Jeg tror, du så vil I være med til noget normal. Ja. Yeah. Hader kvinder som dig. Nå, det er lige for nu, hva'? Det skal jeg sgu ikke spille. Hvad er med stor projekt?